Vi kommer fra Customize. Mit navn det er Helena Harbo Andersen, og jeg er direktør og produktudvikling og designchef. Mit navn er Miki Jebsen, og jeg er økonomichef i Customize. Og mit navn det er David Christensen. Jeg står for alt, hvad der hedder marketing, og så styrer også alt IT. Vores idé den går ud på at lave speciallavede folielabels til indretning, hvor man kan sætte dem på døre eller skrivebord eller andre lige flader. Og det er simpelthen fordi vi ser en kæmpe stor tendens for at personliggøre sin bolig, og man skal være individuel, og derfor kan man tage de her labels og lave dem helt som man vil og få en bolig, som repræsenterer en selv. Vores unikke koncept det er aldrig set før, og derfor så er det super smart. Vi er en transaktionsvirksomhed, så vi har fundet en samarbejdspartner, der skal producere vores labels, og det gør, at vi selv har meget lille risiko for tab. Og så gør det også, at vi ikke har nogen lagerbinding, hvilket selvfølgelig er en fordel for os. Så her ser vi så et eksempel på, hvordan produkterne kunne se ud, til, når det er døre ved markedet. Det kunne være lille Victoria, der er kæmpe fan af Hello Kitty, som senere hen går hen og bliver fan af Ronaldo. Og det er det smarte med vores produkt med funktionen, at man lynhurtigt kan tage af når som helst og af hvem som helst. Her ser vi så en anden og lidt mere moderne variation af produkterne, som henvender sig til det moderne menneske. Og det behov, vi går ind og opfylder, det er behovet for at iscenesætte sig selv og differentiere sig fra mængden og være anderledes, og det opfylder et snobkøbmotiv. Yes, så hvem er det så, vi vil sælge til? Overordnet set er der to målgrupper. Den ene målgruppe, det er mødre med fokus på indretning. Deres kendetegn det er, at de typisk er 25-50 år gamle, de materialistiske familiemennesker. De bruger masser af penge og tid på børn og værdsætter et godt familieliv. Desuden så er de fokus på økologi og helse, og så er de også kendt som værende first movers inde på trends, så de er i høj grad trendsetter. Vores anden målgruppe det er B2B, og det er primært detailvirksomheder, der ønsker at lave noget dekorativ branding. Det kunne være innovative virksomheder, og nogen, der ønsker at gå ind og optimere deres standardplakater. Og lige i de her dage er vi i gang med at lukke aftaler med blandt andet H&M og Carlsberg, og Nox og andre diskoteker rundt om i Danmark. Og der, hvor vi vil sælge på, det er, når det er til konsumentmarkedet, så er det via vores hjemmeside. Når det er B2B, så går vi ud og laver specielle aftaler, hvis det er større mængder. Og inde på vores hjemmeside, der har personer mulighed for at designe deres label individuelt. Og vi ser en stor stigning i internethandel. Og her har vi en video, hvor man kan se, hvordan man går ind og uploader det billede, man vil have. Så bliver det uploadet her, og bagefter putter man det ind på det labels, og så kan man rette den til. Og vi har valgt at gøre vores hjemmeside engelsk, så når vi skal ud og internationalisere, som vi stærkt regner med, så skal vi egentlig kun ind og ændre platformen og landekoden. Og som man kan se herovre, så er den i gang med at optimere billedet, og det er nogle af de bagvedliggende processer, vi har haft rigtig meget fokus på, og vi har været ude og investere et 4-cifret beløb i at kunne få udviklet de her helt unikke processer. Og så er fordelen også, når det er, vi skal internationaliseres, fordi det skal vi jo, som de fleste andre også skal, fordi vi er en born global virksomhed. Hvordan vil vi så promovere os? Jamen, vi vil bruge to primære aktiviteter, online markedsføring og offline markedsføring. Jeg vil lige hurtigt snakke om online markedsføring, hvor vi vil have fokus på de sociale medier, særligt Facebook, hvor vi vil bruge Facebook Business som en enhed, hvor vi kan gå ud og ramme lige præcis dem, vi ønsker at ramme. Så kan vi også hurtigt justere annoncerne, så det er, at de rammer de helt rigtige. Desuden vil vi lave nogle sponsorering af blogger, hvor vi samarbejder med Bloggers Delight, der laver direct marketing, hvor vi sender e-mails ud for at fastholde vores kundekreds. Vi vil bruge Google AdWords som værktøj til at optimere vores SEO. Og i en online markedsføring, der vil vi lave annoncer til Bo Bedre og vores børn. Ha' en rigtig god dag og kom ned forbi stand 14, hvis jeg er tid.